I gode hænder. Og kommenteringen er vel også sådan i relativt gode hænder. Jeppe, du er her i hvert fald. Vi må forsøge så godt vi kan i hvert fald. Og der er jo nogle svar, der står lidt ubesvaret hen efter de første 4 runder. Disse to mandskaber imellem og hver for sig. Kasper Nielsen frem og låse. Damgaard ned. Birkefeldt forsøger at slide sig igennem. Og et af førnævnte spørgsmål. Var du selv i gang med at stille i optakten, Jeppe? Kan man forsvare og kontra sig til en topplacering? Ja, det mener jeg ikke, man kan. Heldigvis da. Så de skal have gang i nogle angrebstakter, eller dem her, hvis Holstebro-mandskabet har været problemet for dem. Og det er jo nok, det er 6 mod 6 angrebsspillet, det er etableret. Og Birkefeldt brager dem i gang. Højre bakken, der sammen med Morten Nyberg afløser netop man nederst i dit billede nu med nummer 20 på ryggen. Mads Christiansen skiftet fra tilsvis Holstebro til BSV denne sommer. Christian Schelling, Chris Jørgensen er også med i den sorte bagkæde, der indleder her på hjemmebanen. Kasper Nielsen med ud at sætte tingene i gang igen. Ham forventer de så meget af bevægelighedsmæssigt inde på stregen. Skulle være, stadigvæk være rigtig godt i gang med at kunne løbe sammen med forsvarerne, ifølge trænerteamet. Det får vi så at se. Chris Jørgensen samler op under pres af BSV'erne. Jonas Hansen redder. Allan Damgaard glider igennem forbi 2 mand og sætter den i rosen til 2-0-føring til gæsterne. Ja, det er det her de bedste angrebsmæssigt. God acceleration af Damgaard. Modtager den lige på det helt rigtige tidspunkt. Og det er jo det, de gerne vil. Det er jo det, de gerne har ville undgå ved at bruge Kasper Nielsen på stregen. Ja. Ikke at skulle have for mange angrebs til forsvarsudskiftninger. Ja, det lykkedes også sådan set for dem at komme hjem, BSV-drengene, men fik slet ikke etableret sig inden Teamsvis Holstebro ankom. Og så havde de øvrigt regnet med, det havde de andre måske også, at Teamsvis Holstebro ville fortsætte med det 5-1-forsvar, de havde haft relativt stor succes med indtil videre i sæsonen. Ja. Men det gør de ikke. Nej, det er jo altid spændende det her, når man får narret modstanderne lidt, eller i hvert fald stillet op på en måde, de ikke forventer. Umiddelbart har det ikke givet anledning til nogen ændringer. Forsvarsmæssigt med Theis Bogø med nummer 22. Gren, Damgaard overgang fra Bismarck. Allan Damgaard med underhånden, og den sniger sig lige akkurat igennem benene på Danesian. God start fra Damgaard. Allan, vel at mærke. Mads Christiansen ind omkring stregen, hvor Rasmus Vesterlund Nielsen var listet ind. Schelling fyrer af, men langt over. Problematisk start. Ja, i den grad ikke kommet til nogle afslutninger med noget kvalitet overhovedet. Theis Bogø kommer dog ind på bænken og får brudt TTH-kontraen. Schelling, og så har de så 2 vensterbacks. Schelling ligger sig ind på midten. Har stillet op sådan her en del af sæsonen hidtil. Det kan man jo både se som sådan lidt usikkerhed om, hvilken opstilling der er den foretrukne, men det er jo også et billede på, at Schelling har nogle kvaliteter, du også godt kan bruge centralt. Mads Christiansen brager hjemmeholdet ind i kampen. Reducering til 1-3 af den for bare få måneder siden. Teamsvis Holstebro spiller. Ja, men Jonas Hansen på kassen er ny, så han kendte ham ikke. Nej, han er helt ny i Teamsvis Holstebro sammenhængt.
Man har nok læst det på lektien og ved, at Mads Christiansen blev topscorer sidste år med 140 mål for Team Tvis Holstebro. Og har selvfølgelig også mødt ham, da Hansen stod i Skanderborg. Mere afvisning på! Kom! Så vær klar på krydsene! Stop og overtag krydsspillet, Kasper! Birkefeldt til skud, får et skub, og fremprovokerer en advarsel til Christian Schelling. Christian Schelling, som det forlyder fra BSV-lejren, har man lidt nødt til at bruge i forsvaret i fraværet af Mathias Madsen, selvom man faktisk helst gerne vil bruge ham i angrebet, og så dosere ham lidt i løbet af kampen. Christian Schelling har haft lidt problemer med en lille knæskade, han fik i opstarten, hvor han fik et slag på knæet, som de godt lige vil have helt kål på, inden han skal spille 2 veje. Ja, man kan også diskutere, at man ikke får det bedste ud af ham ved at prioritere ham rent offensivt, så han kan trække flere minutter der. Birkefeldt har i hvert fald prioriteret helt rigtigt for Team Tvis Holstebro til at begynde med 4-1. Meget fin start. Og Sian lidt på hælene med flere Tvis Holstebro-afslutningerne. Den kommer jo sådan set, hvor den skal. Sian, der også har haft lidt at døje med, fik i opvarmningen til seneste kamp mod TMS Ringsted et slag på skulderen. Eller den højre led og skulle sættes på plads igen. Han stod hele kampen. Og selvom han har haft en ømme skulder, så skulle han være fit for fights. Schelling igennem på assisten for Bogø. Ja, fin opbygning efter en overgang. Solidt tryk, det kan ligge sammen, Bogø og Schelling. Birkefeldt igennem, det stoppet af Schelling, overlader til Wismark. Og ham har han fat i. Første for slutning sidder Sian på. Bogø, lille fodfinte og dejlig afvikling for Bogø. Og her ser vi lidt af det, der gør, at folk peger på ham som den måske næste helt store superstjerne i dansk håndbold. Ja, der er et stort potentiale i manden. Og meget positivt, synes jeg, at se for BSV's vedkommende, hvordan de holder trykket efter at være ankommet i den her, ja, lidt sløve kontrafase i virkeligheden. Men så bliver de ved med deres 3 store og stærke bagspillere og holde presset på Tvis Holstebros forsvar. Birkefeldt bliver pillet af Sian. Alle gode gange 3 fra den rødklædte keeper i den duel. Vesterlund overlader løber ind på stregen, giver plads til Mads Christiansen på ydersiden. Og så er der kontakt i Jysk Arena. Ja, sløj start af BSV, men meget effektfuld comeback. Søren Tau får ikke fat. Det gør Schelling heller ikke i den anden ende. Tau revancerer sit boldtab offensivt med en god aktion defensivt. Ja, der er ingen grund til ikke at tage bolden, når den bliver driblet lige foran en. Tau, der er valgt til start 7'eren i dag, fordi han skulle være bedre i 6-0-forsvar, som de ligger ud i, end Søren Hansen, der ellers har spillet rigtig godt for dem i begyndelsen. Birkefeldt får et puff og vikler forbi. Seneste 5 minutter. 4-1 til BSV. Skidt snart godt kommet tilbage. Og det kaster en timeout af sig fra
Claus Brun. Der kalder de hvidklædte til sig. Så skal jeg justere et par ting. Når de kører overgangen, så skal du tænke på, at fløjen han står på ydersiden. Du har træerne på den side også. Så skal du bare holde din inderside. Så kan du sagtens komme lidt længere frem, sådan så at Theis ikke kan komme ind af i banen. Ja. Så må han gerne løbe ud af, så står Claus og er klar til at klappe til ham der, og så kan du bare trykke ham alt, hvad du kan. Ikke? Bare så for at holde den ind af der, og få meget plads til at løbe på. Angrebsmæssigt, du skal spille meget mere direkte. Det nytter ikke, når du bare løber og flytter bolden. Se nu på målet for fanden, og så arbejde på. Omkring kontraren. Claus skal selvfølgelig trække en lille smule ind i banen, men de skifter hele tiden. Så bare spil den over til Birke, og så start presset derfra. Det er en russer. Kom, klar, Jan. Det kan lige langt venstre. 1, 2, 3. Kom. Bliv ved med at lægge den overhed her på. Mød dem med god dybde, og så takket færdig på dem. Okay? De spiller hele tiden for at vinde kanterne. Gør dem færdig. Okay, gutter? Og så kører I hver evig indtil vi kommer til at løbe. Afgang. Okay, gutter. Angreb. I angrebet. Det vi gjorde forkert de første angreb, det var, at vi gik ind og angreb for meget selv, og så tog de farten af os. Så begyndte vi at slippe bolden og holde fart i den, så er der mål hver gang. Så bare hele tiden sikre sig, at vi holder 6-7 afleveringer med fart. Så kommer vi til en god chance. Ikke? Det er super Rolig. Vi er klar i forsvar. Man skyder. Dagen går kort. Jeg giver lige dig lidt pause defensivt. Kaue, hjem og dæk, Kasper og Christian, de skifter bort for angreb. Så skrejer det! 1, 2, 3! Sejr! Karl Christiansson kommer ind i forsvaret for BSV og gør sig gældende med en tung tackling. Men ellers fart og tempo og masser af hurtige afleveringer, så skulle de kunne score en masse mål og vinde det her. Det var sagt fra hjemmeholdets bænk. Nå, men det gælder om at udnytte nu, når Team Tvis Holstebro dækker 6-0 og ikke 5-1, så er det muligt for dem at få en god rytme i spillet mellem bagspillerne, og de sådan kan komme i lidt højere fart mod målet, så de hver især kan blive farlige. Nielsen snydt af Birkefeldt, og så gengæld bliver taklet behørigt af Theis Bogø, der også indkasserer et gult kort. Der er godt bakket op af Bogø. Bogø, der selv løb ind i noget af en tackling. Meget eller den der faktisk mod Aalborg fik et sæbeøje, som han efterhånden er ved at være over. Bramming i overgang. Gren. Bismarck gør det samme som sin fløjkollega. Røjland Damgaard får skudfintet sig igennem. Ja, og det så sådan lidt meget spillet på tværs ud. Det er mange pladsskifter, men det får altså også nogle pladsskifter til at ske i BSV-forsvaret. Dejligt blindt indspil fra Mads Christiansen til Rasmus Vesterlund Nielsen. Og der var i hvert fald fart og tempo på den kontra. Ja, meget effektiv med de her overgange fra Rasmus Nielsen direkte ved ankomsten. Gren bliver pillet. Danne Sian kom bedre og bedre med i det her opgør. Og meget hænger på ham, for Jannik Gren er som sagt ikke med. Skadet i en finger. Er klar til at træne med landsholdet. Træner også med, men er ikke klar nok til at spille den her kamp. Så alternativet for Danne Sian er en ung mand, der hedder Christian Lundgaard, der normalt står for et andet divisionshold. Dette klubs andet hold. Han vil helst ikke have i spil. Nej, kan glæde sig over Sian. Udover at være en dygtig keeper. Men også, har altså også den der rutine, der gør, at han sådan kan stå sig ud af kriser i kampene. Karl Christiansson når ikke med hjem, og det giver plads til Anna Damgaard. Og i anden omgang til Bramming. Der er noget heldig med sin scoring. Der efterfølges af et kæmpe kollektivt suk i Jysk Arena. Sian havde jo næsten reddet den. Ikke noget frikast til Schelling, Søren Tau og Bismarck alene igennem.
Og Wismark scorer. Sikkert 2-målsføringen etableret for Team Tvis Holstebro. Ja, lidt kontroversielt. Ikke scoringen her. Den er ikke så mange dække der ved. Wismark sikkerheden selv. Jeg er sikker på, at Schelling mener, at Birkefeldt havde kontakt med ham. Den første kontrascoring i kampen. I hvert fald i første fase. Og den slags, som Team Tvis Holstebro blev landskendt for at splitte alle forsvarerne af i sidste sæson. Boe igennem, og med en mand hængende omkring livet, for han alligevel udplaceret Jonas Hansen. Ja, altså meget god til at få fart i den arm der, selvom han er presset. Damgaard trækker 3 folk til sig, og Wismark tager chancen. Og Boe igen. Ustoppelig start for Theis Boe. Sikke en kraft. Ja, herligt at se. Man kan se lige snart han passerer midten, så er blikket rettet mod målet. Heller ingen grund til andet. Schelling for denne gang fremtvunget et frikast. Gren løber ud på bænken, men kan ikke løbe fra en advarsel for det her. Og nu talte vi lidt om Michael Damgaard inden kampen og i optakten, Jeppe. Og nu har han taget overtøjet af dernede. Den yngste af de 2 Damgaard-brødre. Og løber på banen med nummer 34. Ja, vi så det jo i sidste sæson. Når de kommer til at stå i det her etablerede angrebsspil, Tvis Holstebro, så var der i hvert fald sidste år meget, der hænger på Michael Damgaard, der har sådan set også været i denne her sæson. Er den farligste skytte. Kommer i aktion her. Sætter Birkefeldt op. Birkefeldt udenom Karte Christiansson. Redning, Garnesian. Ja, det er sådan en klassisk Garnesian, når han er bedst, vel at mærke. Læser ganske enkelt, hvor Birkefeldt har tænkt sig at placere skuddet. Og omvendt, ja, det er den svaghed ved Birkefeldt. Beslutter sig nogle gange på tidligt, hvor skuddet skal sidde. Ja, ikke prangende start at sige, men nu er han altså op på en redningsprocent over 50. Denne gang havde han ikke brug for at komme i gang med redninger. Vesterlund holder den inde, men afleveringen bliver aldrig god nok til Kasper Mortensen i modsatte fløjside. Allan Damgaard til lillebror Michael Damgaard. Birkefeldt. Indkast. Claus Bro Jørgensen skifter på højre bak. Både med Birkefeldt ind med Morten Nyberg. Birkefeldt ser ud til at bløde fra øjet. Lige under øjet. Så kan Nyberg komme ind og vise, hvad han kan. Og de 2, Birkefeldt og Nyberg, er erstatningerne for Mads Christiansen. Damgaard i gang. Michael Damgaard med et rigtig dejligt skud. Ja, og lidt uden for nummer, altså også lidt uden for 3 meterne fra en anden distance end de fleste andre magter. Og måske også lidt uden for al logik, fordi han er jo sådan set ud med en nerve, der sidder i klemme i ryggen, Michael Damgaard. Men forud for den seneste kamp, så sagde fysioterapeuten, jamen det kan ikke blive værre end det er. Og derfor så sagde Claus Brun, så skal jeg bruge ham. Ja. En rigtig, rigtig god spiller.
at have til det, men han træner altså ikke med Michael Damgaard i øjeblikket. Det er jo lidt specielt, at man så stadig bruger ham, og Claus Broen har også sagt til mig, det er jo ikke noget, han normalt vil gøre, men når det nu kan lade sig gøre, så skal han også bruge Michael Damgaard. Ja, det må være kriterie 1, at man ikke kan forværre en skade. Og husk, at vi sender tysk Bundesliga-håndbold efter den her kamp til HV Kiel med gode danskere på holdet. Lauke og René Toft mod Melsungen. Kasper Mortensen med scoring, og Thijs Bogø er skadet. Samme øje, som han fik en ordentlig lussing på i kamp mod Aalborg. Den er så gået op igen. Sæbeøjet her. Allan Damgaard passerer Sian, og de vedbliver at have en 1-målsføring til Team Tvis Holstebro. Ikke noget frikast til Mads Christiansen, føler sig rykket ned. Og jeg tror, at publikum er inde i den betragtning. Ja, kan diskuteres. Det har selvfølgelig været også et eksempel modsatte side, hvor Schelling følte sig snydt for et frikast. Det ligger de selvfølgelig mærke til hjemme på publikummet. Han sagde også i optakten, at han regnede med, at de ville gå lidt ekstra hårdt til ham. Som sagt, så gjort. Ja, jeg synes nu ikke, det har været sådan en speciel hårdt spillet kamp i betragtning af, at det er to hold, der ligger lavere placeret, end hvad de har lyst til, og forventning om, at de skulle. Allan Damgaard glider forbi den store islænding Christiansson. Og Tanesian er fyr og flamme i målet. Ja, det lige jo mere fri det er, jo skarpere er han, siger han. Fylder også godt derinde. 36-årig, 120 kilo. Tunge keeper, der ikke desto mindre formår at kaste sin legemsdel rundt efter behag og nappe alt, hvad der er inden for rækkevidde. Er jo rigtig stærk på de her nærskud. Jeg har set, der er faldet svære ved langskuddene. Det kan virke paradoksalt, men sådan er det. Ofte med keeper med den her sådan lidt jugoslaviske stil, som Sian naturligt har. 50-20 hedder redningsprocenterne lige nu. Sian bedst-kørende i de to. Jonas Hansen halter lidt efter i den anden ende. Nyberg, Michael Damgaard får skudt hul. Nærmest bogstaveligt talt, hvor Tanesian rammer ham på knolden og ryger op i nettaget. Med hiversving fra Damgaard. Og så har Thijs Bogø fået den ultimative lapning på sin øjenskade. Stor pandebånd taget i brug. Thijs Bogø på banen igen. Carsten Albrechtsen, manager, efterhånden med på bænken igen for BSV. En mand, der gik ned med stress i foråret og måtte trække sig som træner uanholdt 2 år. Og så et år før tid, år før planlagt, gik han så ind og blev manager. Dejlig kombination mellem Morten Nyberg og Michael Damgaard. Ja, der bliver altså det her 2'er- og 3'er samarbejde, det kan lyde lidt kryptisk. Samarbejde mellem de midterste 2, og så de næste 2 på baksene. Det fungerer ikke så godt hos BSV. Hvis man kommer fra den ene zone til den anden, så bliver der altså problemer. Har svært ved at få skiftet, og det her Damgaard udnyttet ved de 2 seneste scoringer. Og Team Tvis Holstebro har udnyttet det til at liste sig op på en 3-målsføring. Den første siden 3-0. Bogø i parane. Ja, også lidt symptom på den manglende tålmodighed, der har været i BSV's angrebsspil de seneste par angreb.
Ideen med overgangen er simpelthen fint nok, men tempoet og tålmodigheden skal hæves igen. Og derfor har Claus Urenhold taget timeouts bagud med 3. Angrebsspil, opstilling, Chris i midt på venstre og Øres højre bakke. Spil nu nogle franske kryds. Stå forop bevægelser. Ikke også? Så vi holder rummene åbne. Kom så, gutter, for helvede. Og man skal ikke stikke op til tøj. Kom så, Sammen i midterforsvaret. Hjælp hinanden til at få taget nogle takler ind. Lav en overgang, så hold lige lidt gang i bolden. Så er jeg på 3. 1, 2, 3. Kom så her, dreng. Først og fremmest på Paris. Allen, som vi snakkede om, træk en lille smule længere tilbage. Lad være med at lægge dig så tæt på, sådan, så vi kan komme frem. Prøv at så blive noget mere i midten, så du ikke trækker over, så det bliver for tydeligt, at vi kører den. Og så bare spil den derfra. Så må vi bare holde igen en lille smule på baksen med angrebene. Vi har snakket om det. Så holder I bare en lille smule igen, og så kommer I bare på bagefter, så vi ikke får bakken frem. Kør sammen igen. Sørg for at arbejde ned i det hul, der kommer under Kasper. Og så Michael klar på enten at komme bredt. Hvis du kan spille ham rundt om, så må du gerne det. Så sørg lige for at holde øje med fløjen derovre. Magnus stiller sig helt ned i hjørnet. Og ellers så kommer du rundt om Nyberg. Og så prøv at høre. Nu giver du dig. 100%. Kom nu. Og de fucking overgang, så snakker vi. Kom nu. Hey, kom nu. 1, 2, 3. Og BSV går angrebsmæssigt til en opstilling med Thijs Bogø, Chris Jørgensen på midten og Nikolaj Øres ind på højre bak. Efter den her timeout. Chris Jørgensen ind til Gardi Christiansson. Lidt for lang tid om at komme ind over islændingen i situationen her. Ja, det er jo egentlig utroligt, hvor hurtigt han kan vende. Normalt har jo et fantastisk pirouette-spil, hvis man ellers skal kalde det, hvor han bare vender rundt som på en tallerken, og det er jo imponerende nok, hans størrelse taget i betragtning. Ja, havde han gjort det her, havde han været sikret minimum straffekast. Morten Nyberg står et godt stykke inde i feltet. Angrebsfejl. Først den ene vej, og så den anden vej. Ja. Bismarck løber ind i Chris Jørgensen. Jeg skal lige til at sige, at der stod hjemmeholdet på alle de dumme fejl, men så kom der en retur fra gæsterne. Kasper Mortensen forsøger at melde sig ind scoringsmæssigt, men Stolpen er i vejen. Bismarck for frikast. Bogø kommer tilbage og takler ham af. Godt afspil, det her temposkift, som Chris Jørgensen kan, og som gavner BSV-mandskabet, men altså ikke skarpt nok. Kasper Mortensen, der var nummer 2 på topscorelisten for BSV i sidste sæson med 110 mål efter Chris Jørgensen. Det er, når man taler om med skarpheden, det kan jo virke sådan lidt mærkeligt, når Danne Siren har været klart den bedste keeper af de 2. Klart højere redningsprocent. 9 redninger allerede mod Jonas Hansen, der kun har 2. Men med til historien hører, at Tinsvis Holstebro altså kun har sendt et enkelt skud forbi mål. BSV 5 af deres 15 afslutninger er røget forbi kassen. Kasper Mortensen og sprinter Nyberg. Men til gengæld har Morten Nyberg fysikken med sig for bremsekontraren. Ja, godt fat. En stor Morten Nyberg. Bjerringbro Silkeborg har rundet de 5 minutter fra seneste scoring. Nikolaj Øres, Thijs Bogø. Farveviklet skud, selvom man har 2x2 lapper op at blive taklet på sig. Ja, han er altså for hårdt presset til. Trods alt. Han er at ryge kassen. Skal passe på, at det ikke bliver for individuelt, når tingene ikke glider. Chris Jørgensen stusser den ind. Ny mand på højrefløjen. Mathias Broselius erstatter Patrick Bismarck. Sjældent han får pauser, men det gør han nu.
Søren Hansen fik en pause i starten af kampen, afløst af Søren Tau. Ja, viser han, hvorfor han har været førstevalg i de første kampe. Ja, præcis. Og nok en gang et billede på det her dårlige samarbejde mellem backs og centerforsvar hos BSV, mellem toerne og træerne. Godt udnyttet af Team Tvis Holstebro. Angrebsfejl af Nikolaj Øres. Rigtig forudseende Søren Tau i situationen der. Stiller sig ganske enkelt i vejen for Nikolaj Øres. Og mulighed for Team Tvis Holstebro til at komme på +4. Damgaard sætter den sikkert. Og sætter den langt ud fra Sians rækkevidde. Ja, afvikler lynhurtigt, tidligt i bevægelsen på vej op. Og det kommer altså bagpå. Ja, både Mads Øres Nielsen, der ikke når for taklet, og også Dennis Sian på kassen. Bogø nedlagt. Masser af råben. Straffekast og 2 minutters udvisning til netop indskiftet Mathias Broselius. 20-årig højrefløj, der bare lige var inde og vikariere lidt for Patrick Wismark. Ja, tæt på en bolderobring i første omgang. Og så er han i feltet. Broselius. Kasper Mortensen sørger for, at der straks bliver lukreret for kampens første udvisning. Og scorer sit første mål i kampen. Jakob Tovstrup kommet ind som playmaker i undertallet. Med nummer 2 her, Michael Damgaard, finder et indspil. Søren Hansen lukrerer på en god aflevering. Blind en af slagsen fra Jakob Tovstrup. Ja, igen et ryg ude under en bak, der står højt. Bogø, fremragende fintespiller, ham får brugt alle sine mange lange centimeter til at slange sig igennem. Og man forstår jo ikke, at han ikke var afslutter første gang, når han alligevel kommer så langt til værs. Ja, man viser, han kan lidt af hvert, Bogø. Og det er altså ham, det koncentrerer sig om at sætte i scene i øjeblikket. Ham, der har tur i den. Han bliver bare ved og ved. Michael Damgaard. Det er slask på slask på slask. Han sender afsted mod krogen. Ja, holder sig på fornuftig afstand af forsvaret. Og så er det altså konsekvent til det hjørne, som Sian regner med at få hjælp af forsvaret til. Men Theis Bogø vil ikke stå tilbage for noget som helst. For så vidt angår skytte teknik. Det er 2 venstrebacks i duel i øjeblikket. Morten Nyberg med stående afvikling. Pareret ud af Bogø, der også har en stor rolle rent forsvarsmæssigt. Han var man meget begejstret for os, fordi han er en tovejsspiller. Anden gang Nyberg, heller ikke denne gang. Med resultatet mål. I stedet kontramulighed til hjemmeholdet. Mads Øres med at sætte det op. Bogø på kant og scorer sikkert. Ja, fanger Morten Nyberg helt nede på stregen. Og med Theis Bogø med den lange tilløb, så er der altså forskel i hurtighed hos de to. Det er ham, der trækker PSV-toget i øjeblikket. Stort set ene og alene, ja. THW Kiel mod MT Melsungen.
kl. 20 på TV3 Sport 1. Umiddelbart efter, at vi har vist denne danske kamp. Og der kommer også lidt optakt til den kamp. Billeder fra det tyske i pausen. Søren Hansens bold sniger sig ikke i kassen. Sian får kæmpet sig tilbage. Og han ligger bare til en imponerende præstation i den her første halvleg, der er Sian. Ja, igen et nærskud. Dem napper han. Og så volleyballparaden efterfølgende. Ja, så er der ingen grund til at skælde ham ud. Han er ikke for hurtigt fat i bolden og sætte kontraen i gang. Tog tid at komme op igen efter den præstation. Det kan være, han skulle være med i volleyball-EM, som spilles i Danmark og dækkes intensivt på TV3 Sport 2 i disse dage. Ja, Serbien så Danmark ud i går, så... Du følger alligevel lidt med. Selvfølgelig. De siger jo lidt om, at han har kvaliteter der også. Ja. Sådan rent nationsmæssigt. Christiansson har også kvaliteter og råstyrke. Og nok af slagsen til at fremprovokere en udvisning til Søren Tau. Og ja, bestemt ikke forstår noget af det. Han kommer ud af det rene ingenting. Streg mod streg. Ja. Vi får jo egentlig klaret det hele i første omgang. I Team Tvis Holstebros forsvar. Og det ligner en helt ufarlig situation, som alligevel koster 2 minutter. Kampens anden udvisning. Men til Team Tvis Holstebro. Der var masser af tid til holdkammeraterne, der kom Tau til undsætningen. Vi stod sådan lidt og kiggede på duellen. De to stærke fyre imellem. Øres Christiansen står fuldstændig fri. Overtalsspil med mål, og nu er det kun -1. De har arbejdet med BSV. Halvt minut til pause. Og ligger Christiansen op på en meget velspillende Michael Damgaard. Ja, det er ganske fornuftigt her imens BSV er i overtal. Nyberg trækker tiden. Damgaard kommer i løb. Trækker sig fri af sin markering, men tiden løber ud. Og det sidste, der er tilbage at få afviklet den her første halvleg, er et frikast ved stillingen 15-14 til Team Tvis Holstebro. Morten Nyberg stiller sig klar til det. En mand, der kan lidt af hvert med en bold. Blandt andet være meget tæt på at sætte den i kassen. Fik den lige netop over paraderne, men jeg tror også, der var et par naller på, der gjorde, at den ikke fik retning mod Dennis. I kassen del gange. Ikke nogen prangende. Først halvleg ham. Klart overstrålet af Sian. Og BSV begynder med den bagkæde, der lejlighedsvis havde rigtig stor succes. Nikolaj Øres, playmaker Chris Jørgensen og storspillende Theis Bogø på venstre bak. Kari Christiansson, den store islænding, forbliver inde på stregen. Theis Bogø. Og altså i overtal i, et lille minut endnu, efter Søren Taus udvisning. Og det udnytter Theis Bogø til at ligge endnu en mønt eller to til det rigtig gode spil, han viste i første halvleg. Ja, det der er jo en fin mulighed for Theis Bogø, sådan som han er spillende i dag. Det er ganske vist for 10 meter. Men havde krammet fuldstændig på Jonas Hansen og fortsætter i samme stil over for Rasmus Lind. Morten Nyberg fortsat på højre bak. Med Allan Damgaard i midten. Og Jakob Gren til venstre er opskriften bagkædemæssigt for Team Tvis Holstebro. Søren Tau på stregen, Wismark og Bramming på fløjene. Wismark her. Dejlig detalje af Patrick Wismark. Krøller den ind over eget, og den er Sians hoved. Ja, første scoring for fløjen af Wismark efter 2 afbrændere. Havde en enkelt på kontra fra første halvleg. Første gang i kampen ser vi det 5-1 eller 5-0-1, som de kalder det i BSV-lejren. Faktisk det, de har trænet allermest på BSV op til det her opgør. Først i anden halvleg, for de lover står for det.
Nyberg på skudhold. Han har et tungt skud. Denne gang får han det ikke dirigeret inden for målrammen. Nej, 4 misser af Nyberg. Claus Urenholdt, en mand, der ligesom Mads Christiansen også har en vægtig fortid i TV2's Holstebro, har trænet dagens modstander i 6 år, vundet 2 gange DM-bronze og en enkelt pokalguld med holdet. Rundgang fra Karl Christiansson. Ender med at stå alene og sætte Christiansen op. Vesterlund ud til Øres. Nikolaj Øres, der brænder på Rasmus Midtlind. Og de har jo nærmest ikke talt om andet op til den her kamp. Hvordan skulle vi nu løse det der 5-1-forsvar? Overtrådt fra Christiansen. Ja, nu har det altså været med 2 gange overtrådt for spilleren, der er ledet i overgang indtil videre. Lidt skidt, når man ellers er kommet til okay muligheder. Bismarck passet kyndigt op af Mads Øres. Begge de 2 Øres-brødre inde forsvarsmæssigt ligger ved siden af hinanden i højre side. Søren Tau formår ikke at passere Sian, men får et skub af Theis Bogø på vejen. Koster første BSV-udvisning i kampen. Hverken Sian eller Bogø er udpræget enig i den kendelse. Heller ikke rigtig nem at få øje på. De kunne heller ikke overbevise dig. Ikke umiddelbart. Under alle omstændigheder er det dumt at gøre for meget ved spillerne ind over stregen. De der nærskud har han haft godt fat i, siger han. Magnus Bramming over for Danne Sian. Straffekastet kan den store serbiske keeper ikke gøre noget ved. Kasper Mortensen indenom. Og så kommer han i gang fra fløjen. Kasper Mortensen. Under pres vil at mærke BSV både fra dommerens arm og af udvisningen. Nyberg kommer på meget anselig skudhold. Har ikke helt haft tur i venstrearmen endnu. Kom nu bare videre, drenge! Michael Damgaard havde overtrækstøjet på igen. Stor spil i første halvleg. Søren Tau er overtrådt. BSV får kæmpet sig tilbage på 17-17. Endelig er det lige for dem igen. Nikolaj Øres i første omgang. Karl Christiansson i anden.
Jakob Gren med bud efter hjørnet. Og gevinst bag Sian. PT på 40% var op og kyste i 50 i første halvleg. Bogø får slidt sig igennem. Christiansson får ikke fat. Ikke noget frikast. Gren, Damgaard, Wismark forsøger at krølle den indenom Sian, og den var læst. Muligheden for tomålsføring blæser væk, og i stedet Christian Schelling, der viser noget af højre armsmagien. – 33-årige nordmand scorede 18 mål og lavede 9 assists inden denne runde. Scorer her sit andet mål i aften. Wismark. Denne gang lykkes det ham. Frækt og underfundigt at få den trykket udenom, i det her tilfælde nedenom Danne Sian. Christiansson bliver nedlagt af forsvarsspilleren Claus Thomsen, der modtager 2 minutter. Ja, han er svær at komme rundt om. Christiansson. Claus Thomsen vælger så at sparke bolden væk i situationen. Går bedre i andre sportsgrene, den her. Og det er da en sjældenhed. Bogø får den ikke ekspederet ind i rosen. Rasmus Smidtlind har fået en god start. 43% står han med indtil videre. Cifrene taler stadigvæk til Team Tvis Holstebros fordel. Nyberg. Den er ikke inde. Sian får sat sig på den. Schelling mødt af Søren Tav. Frikast til nordmanden. Det er hektisk det her, Jeppe. Bestemt. Ja, meget, meget små marginaler, der hele tiden ligger og skiller de to hold. Dejligt udspil fra Schelling under pres. Fløjen Rasmus Vesterlund har problemer, der har Schelling ikke med den her aflevering bag om ryggen til Carly Christiansson. Islændingen er til gengæld i feltet. Og det er altså 3. gang alene her i anden halvleg, at den spiller, der skal modtage bolden, er en tur i feltet. Kommet fra Wetzlar Christiansson inden den her sæson. Mere end 200 Bundesliga-kampe har han på CV'et. Klar forstærkning for dagens hjemmehold. Gren skyder fra, da Kasper Mortensen beskrev som midten. Ja, men igen den her en hurtig afslutning, inden Mads Høgh Nielsen kommer frem. Og det er lidt det stejle, samme stejle skud, som vi så tidligere. Ikke helt dumt over for Sian med de høje stus. Kasper Mortensen pillede af Rasmus Smidtlind. Rigtig klubmand. Rasmus Smidtlind, 30 år gammel, mere end 200 kampe for Team Tvis Holstebro. Og en rigtig solid indskiftning indtil videre. Allan Damgaard.
21-18. De bliver ved med at etablere ganske håndgribelige føringer Team Tvis Holstebro. Ja, og det er hårdt for hjemmeholdet at skulle bruge kræfterne på at æde sig ind hver eneste gang. Det er en del af historien. Den anden, det er sådan det mentale spil med at være bagud. Bismarck snyder Nikolaj Øres. Frikast får han. Og ikke mere, selvom han sikkert gerne ville have haft det. Ja. Og jeg tror, grunden til, at der ikke kommer mere, fordi han lidt trækker sig der. Havde han afsluttet, så tror jeg, han havde fået strafkastet. Hvis den ikke var gået i kassen. Rendyrket psykologi. To mandskaber, der har mødt hinanden 30 gange tidligere. BSV med det klare overtag. 17 sejre. Team Tvis Holstebro med 11 sejre. Og bemærkelsesværdigt nok har Team Tvis Holstebro vundet 5 af de seneste 15 udekampe mod BSV. Altså en tredjedel på den konto. Overgang Bramming, Birkefeldt på stangen for hans vedkommende. Overtrådt i anden omgang for Bramming. Kasper Mortensen lynhurtigt den anden vej, og lige så lynhurtige reflekser fra Rasmus Schmidt-Lind. Den orange mur. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der har døbt ham før dig. Tager gerne kreditten for, han har i hvert fald stået fremragende, som vi ser 50% siden han er kommet på banen, og han har generet BSV og Kasper Mortensen nok til, at Urenholz vælger at tage en timeout. Når de ligger, som de gør nu her, så kan vi godt spille med fløjeovergangen herovre fra. Eksempelvis at spille 2-2 herovre. Se, hvor Morten Nyberg, som bliver højt. Nej, hvor er du hen? Skal du vinde screeningerne nu? Når de går frem, hvis de går frem, ligesom han gør på Christian nu her, så kommer du altså ind. Ja, de har lige stillet for 10 minutter siden, og sagt, at vi skal have nogle blinde indløb. Hvor er de henne? Kom nu, drenge! Ja, kom! Kom der er mange gode ting derinde, drenge. Kom der her! Sejr på 3! 1, 2, 3! Kom så, drenge! Tav, lige inden og kommer ind og dækker bak. Skifter på angreb med Allan, hvis de kan nå det. Nej, du bliver selvfølgelig ind. Du bliver ind og dækker op. Hele tiden styr på det. Sørg for nu, når Schelling er inde, at vi en gang imellem får nogle situationer, hvor Tav for eksempel starter mellem træerne, og vi kører et bredt kryds i modsat side, og i det er Birke, han så kommer på, bare for den spiller over til Birke, kommer på ned mellem 2 og 3, så det er sikkert, at Schelling han træder frem, og så rykker du ud under, så skal du bare stå fri i hovedet på ham. Væk! Ja, så er det første angreb. Først Schelling på venstre. Hey, det er forsvar, vi vinder, det ved I. Kom nu her, arbejde. 1, 2, 3. For anden gang i kampen er det mere end 5 minutter siden, at BSV har scoret. Er det så det rigtige, de får sat op i forhold til timeouten? Jeg synes simpelthen ikke, ideen er helt skævt med at få gang i de her blinde indløb igen fra fløjene. Det har givet muligheder. Der har bare manglet lidt skarphed. Eller lidt meget. Nogle solide screeninger, han får sat. Christiansson. Lige ved, han skubber Bismarck frem i Schelling og bremser holdkammeraten. 28-årig islænding på 114 kilo, der var med til OL 2012 for Island. Og får sat sig igennem med en scoring her. Mange danskere husker ham måske som mand, der garnede 8 gange mod Danmark ved VM 2013. Men vi havde lidt problemer med islændingene i den kamp. Her er det Team Tvis Holstebro, der har haft problemer med at håndtere ham, specielt i anden halvleg. Man kan dog ikke gøre det alene. Fortsat bagud med 2 hjemmeholdet. Birkefeldt trykker af.
Nærmest arrogant parade inde på stregen fra Danesian. Schelling lidt heldig med et frikast. Ja, rigtig heldig. For ikke vurderet godt nok. Det var ankommet til nok en gang Sierens redning. Det er fint nok lige at lade en arm blive hængende, når man er på vej til den anden side. Nu skal vi herefter vise THV Kiel med Lauke og René Toffen mod MT Melsungen. Det er kl. 20 på TV3 Sport 1 umiddelbart efter den her udsendelse, at vi viser den tyske Bundesliga-kamp. Ham her har en fortid i Bundesligaen, har vist klassen efter pausen. Kari Christiansson. Ja, her gør man god brug af ham. Først op at være spilstation en gang. Det forvirrer altså teamsvis Holstebro-forsvaret så meget, da Schelling kommer blæsende afsted, at han bliver fuldstændig fri i islændingen. 232 mål i 86 kampe i Bundesligaen mellem 2010 og 2013. 3 mål i dag. Birkefeldt vrister sig fri. Tovstrup. Nikolaj Øres angrebsfejl på Magnus Bramming. Den er han bestemt ikke enig i og bliver stående og diskutere med Martin Geding. Ja, det har han gjort nogle gange og afsløret ind i nogle dumme fejl. Nikolaj Øres. Det var ikke meget spilletid, han fik Mads Christiansen. Han sidder altså dernede uden overtrækstrøje på, men Nikolaj Øres trukket den sidste halve time på banen. Nu har han rejst op. Står og leger lidt akavet opvarmningsøvelser, klar til at komme på banen, den tidligere Team Holstebro-spiller. Virker ganske fornuftigt. Der mangler lidt tryk deroverfra, eller evnen til at kunne udnytte det tryk, der kommer fra venstre side mod højre. Schelling mødt. Meget kontant af Claus Thomsen. Ja, han skal op i højre fart. Han skal have lidt hjælp for de andre inden, Schelling. Uden hjælp kommer han heller ikke til scoring. Nej, det dækker de for godt til derinde. Tauer, Claus Thomsen og Rasmus Lind er for velstående til det der. Og et par gratis procenter til Rasmus Schmidt Lind. Michael Damgaard fortsat på bænken. Måske ikke klar til meget mere end de minutter, han fik i første halvleg. Det er i hvert fald stadigvæk 5 minutter og en chat siden, at Team Tvis har scoret. Søren Tau kan heller ikke ændre på det, men får et straffekast. Den kan jeg sådan set godt forstå, at de er lidt utilfredse med. Han kommer til afslutning. Ja, det gør han nemlig, og det er rigtigt nok. Er inde i feltet, Nikolaj Øres der, men han er jo fri og generer ham så meget. Ikke synderligt meget i skudoplægget. Jeg synes ellers Mads Hansen og Martin Geding er nogle af dem, der sådan har mindst tendens til at dømme de her automatstraffe, som jeg vil tillade mig at kalde det her. Ja, hvis vi tager monoklen og hornbrænderne på, eller hvad vi nu kan, så skal man nu fratage en oplagt scoringsmulighed. Det kan man ikke sige, han gjorde. Men Bramming kan måske udnytte det. Nej, Danesian har over hele kampen konsekvent vist klasse. Ja, han virker også selv godt tilfreds med præstationen. Helt forståeligt. Har ikke haft den allerbedste sæsonstart indtil videre. Som sagt, skulderen blev reddet ned. Inden kamp mod Ringsted stod alligevel og stod med 35% i gennemsnit i de første 4 kampe. Ja, og man kan sige, at sidste sæson var lang. Og ikke meget spilletid, der blev. Jannik Gren sad solidt på førstevalget. En mand, der sidder solidt på førstevalget på venstre fløj for BSV, det er Kasper Mortensen, og han er kommet i gang. Og flot sat i scene af Christian Schelling, hvor man udnytter nordmandens kompetencer som fintespiller. Endnu en gang. Fuldstændig lige i Jysk Arena. Spørgsmålet er, om de så skal have lov at trække fra med 3 igen til Team Holstebro, som de har gjort et par gange i kampen efterhånden. Birkefeldt på stangen. Michael Damgaard har smidt trøjen. Og vi må formode, at ryggen er i orden. Det kan spille igen. Jeg er helt sikker på, at højre arm er i hvert fald. Den kan jo score fra midten med, hørte vi i pausen. Mads Christiansen, en mand du sad efterlyst lidt, Jeppe, kommer ind og brager BSV foran.
Ja, fik egentlig også en fin start på kampen, da BSV-mandskabet kommer i gang efter de første 3-4 minutter. Faldt så lidt ud, men har altså været savnet, synes jeg, i den lange periode, han har siddet på bænken. Så er det Claus Bruns tur. Gren skifter med Allan. Torstrup kommer ud. Fortsætter i 6-0. Grunden til, at de får plads nu, det er fordi, I starter alt for defensivt. Stop bare og kigger på, at Chris han kan komme tæt på og ligge og lave pulset. Hold nu fast i at arbejde derinde. Vi vil med at trykke det frem. Baksene. Du må ikke bare stå der lidt og kigge. Nyberg og Birke skylder også for os. Kom nu her, drenge. Jeg er ikke altså, vi kan ikke opskifte. Vi tager Schilling. Kom nu. Rense med kryds. Rense med kryds, okay? Kom nu, drenge. Hold med hovederne. 1, 2, 3. Run! Vi spiller sådan nogle ting her, og vi bruger din speed og tendens. Ja, okay, gutter. Kom. Ja, vi husker at blive ved at være aggressiv på deres baks, så tror de ikke. Og det er deres spejler, der er skud på, så de skal holde. Og du er klar på at komme rundt, hvis ikke jeg har mass. Okay, efter i forsvar, det er vigtigt, at vi arbejder videre. Så skal Daniel nok tage det ind bagved. Kom nu her, drenge. Hey, det er momentum. Kom nu. Det er momentum, nu, gutter. De skal være aggressive på deres baks, Tyngtvis Holstebros baks. Så scorer de ikke, blev der sagt. Det får vi jo så syn for savn for nu. Ja, der var de gode til første halvleg at udnytte pladsen ned under baksene med nogle ryg fra stregen ud under. Michael Damgaard tæt ved at finde sig igennem. Wismark for plads. Igen, fantastisk evne til at placere sig på kassen, siger han. Schilling, Christiansen, Bogø, lækkert indspil til Mads Øres, der havde taget turen med frem for forsvaret, men Rasmus Schmidt-Lind spræller sig til endnu en redning. Ja, stået blindende, Rasmus Lind. Vi hørte i timeouten. Claus Brun var efter sit hold forsvarsmæssigt, at de starter for defensivt. De fastholder altså den her offensiv opdækning, som de har brugt hele anden halvleg på. Hvis jeg var ham, så ville jeg overveje, hvis ikke de får fat i BSV sådan for 11 år, og gå tilbage i det 6-0-forsvar, de havde i første halvleg, og så prøve at se, om man ikke kan lukrere på Rasmus Linds gode målmandsspil til, at de får fat i langskuddene denne gang. Ingen kontakt mellem Sian og Schilling. Damgaard samler op. Wismark bliver trukket i armen af Bogø, mens han hopper ind over. Ikke nok til en udvisning, men nok til et straffekast. Ja, den er så korrekt. Nu er vi efter dem før dommerne. Bogø skal holde sig væk der. Der er kontakt. Og man må ikke dække op med hovedet. Wismark. Køligt stusset under den løftede fod på Sian. 22-22. De bider hinanden i halen hele tiden, de her to mandskaber. Vil simpelthen ikke slippe. Det plejer ellers at ende med en vinder. Kun 2 uafgjorte har de indbyrdes. Mads Christiansen, Christian Schilling, Nyberg lukker ham af. Kasper O. Mortensen går langt, går sikkert og efter scoring. Ja, Schilling træder karakter hen mod slutfasen her på venstre bak. Og hvor Tyngtvis Holstebro var skarpe til. Det kan godt være, at de brændte meget på Sian. Trods alt til at ramme kassen i første halvleg, så har der været mange på stængerne og forbi i anden. Christiansen. For mange skridt og derfor frikast. Schilling bag om ryggen ind til Karl Christiansson. Han får også frikast. Ja, den er også god nok. Ikke enighed blandt dommerne, men Mads Hans nede på baglinjen kan altså ikke se, at Nyberg har godt fat i Christiansson. Det kan vi se på billederne her.
Schelling indspillet til Christiansen. Endnu et frikast. Henstillen fra de to dommer til at få lidt ro på. BSV under pres. Fra passivt spil. Kasper Mortensen fra distancen. Læst Rasmus Midtlind. Armen til jorden fra dommerne, og de kan bygge op igen. Christiansen, stående afsæt, men hvilket et. Overrasker fuldstændig forsvaret og Claus Thomsen hos Tilsvig Holstebro. Ja, det er altså et drillskud. Og spørgsmålet er, om det er crunch time nu for Tilsvig Holstebro. Nede med 2 på udebanen. De får reduceret for en enkelt pinds vedkommende. Med Michael Damgaard fra fløjen. Der har været de her situationer, hvor de sådan har tøvet i deres angrebsspil tidligere, gæsterne. Men det gør Damgaard ikke. Nyberg sætter kontraen i gang. Wismark udligner. 24-24. De vil simpelthen ikke slippe hinanden, de to mandskaber. Naturligvis berundet på fejl, men alligevel. Ja, og det er konstant dem der foran, der leverer dem. Jeg skulle næsten tro, de ikke kunne lide det. Harmonerer meget dårligt med deres kæmpe store armbevægelser og ambitioner her i klubben. Ja, det er også om det er på ren vilje hver gang, at dem, der ligger bagud på tavlen, får skarp kontakt igen. Mads Christiansen bliver mødt højt. Christiansen. Og de skal altså lige have styr på angrebsspillet for alvor BSV. Nu er det højt tempo uden så meget omtanke. Minder lidt om noget, vi så i første halvleg. I perioder, ja. Du har skruet solidt op for tempoet her i anden. Men skal lige have styr på organisationen samtidig. Og måske er det Christiansen, der skal gøre det og få Claus Krohn og company til at gå herfra uden point. Topscorer sidste år med 118 mål i BSV. Schelling. Kort aftræk. Og kort vej til redningen for denne meget velspillende keeper. Ja, rigtig, rigtig flot anden halvleg. Rasmus Lind. De kører sådan en turnusordning på keeperposten. Han har ikke nogen fast keeper i øjeblikket, Claus Krohn, men de får lidt en kamp ad gangen i øjeblikket. En kamp hver, en start hver, til at begynde med i hvert fald. Ja, så gælder det om i den grad at gribe chancen, når den er der for at tilspille sig rollen som første keeper. Nyberg i paraderne. Fortsat tillid til ham, til trods for, at der ikke er faldet mange scoringer fra hans hånd. Ikke en eneste på 7 forsøg. Du har styr på det. Der er nogen, der hjælper os med det, kan vi godt indrømme. Men omvendt, Birkefeldt, der egentlig fik en fin åbning på kampen, har altså heller ikke haft skarpheden med sig. Michael Damgaard på ydersiden. Og lægger den lækkert ind. Nede med 2. Nu er de op med 1. Ja, Rasmus Nielsen skrinede fuldstændig væk af Søren Hansen. Ja, man kan godt forstå, at de gerne vil have, at Michael Damgaard han spiller så meget som muligt. Ja, det er der ikke noget at sige til. Vi gentager, det er en mand, der ikke træner med i øjeblikket. Han træner ikke med i øjeblikket, men han spiller fremragende. Schelling udgangspunkt på midten, rundgang. Christiansen. Ja, de 7 scoringer, Michael Damgaard lavede for lige at blive ved ham, de er jo sat ind på et kvarter alt i alt. Mads Christiansen. Heller ikke denne gang. Lykkes der at få tvunget en scoring ud af at blive ved med at krydse ind over midten. Det har været effektfuldt for Tilsvig Holstebro at gå tilbage 6-0. Det har fået styr på det spil. Spil under forsvaret har det fået elimineret. Der må de jo have set noget rigtigt. Det var også sådan, de startede kampen. Lige nøjagtigt. Og så har en keeper her i anden halvleg, som napper langerskuddene, så er det en fin kombination. Det er crunch time i kampen lige nu, med under 5 minutter tilbage. 25-24 til Tilsvig Holstebro. Lad os høre, hvad Claus Urenholdt har at sige i sin timeout. Ja, vi har en opstilling. Chris, playmaker. Kai,
Mads Christiansen. Det vil sige, nu er I fandme klar på alle de her numre her. Jeg gider ikke at se det der. Det er så, vi går. Vær nu klar på alle de her ting. Flip og hvad det er. Ikke spil ind overhovedet. Okay? Hvis Nyberg er inde, så kører vi Nordsjælland. Ja. Og husk nu, drenge, når vi kommer hjem i forsvaret. Dane tager en masse bolde. Så samler vi, så løber vi stadigvæk. Kom ned her. Så er vi klar, Dane. Sejr på 3. 1, 2, 3. De kommer frem med fløjene. Forsvarsmæssigt, nu kommer de igen på 3-meterne, og de vil søge de der situationer hele tiden, hvor de kan komme tæt på. De er ved med at dække af, om det er på baksen eller hvad det er. Så er der en mand, der går frem, hvis det er ude på baksen. Sørg for at få presset Kai ud af banen, og så kommer træerne frem og støder på Schelling eller Chris. Det eneste, det handler om nu, dreng, det er, at I er klar hele tiden. Deres våben nu, det er at overraske os med et eller andet, hvor vi lige står og koger. Ikke kom nu her. Vi samler op, det kan vi sagtens få løber. Kom nu. Kom nu. Christiansson. Denne gang er han ikke lige så sikker, som han var i foregående redning. Rasmus Schmidtlind ude i fuld længde. Og man kan nærmest ikke nå at forestå de 2 timeouts, inden der er action igen. Og det er begge ender. Allan Damgaard i den anden. Også reddet målmændene i hopla i øjeblikket. Og jeg ville have spurgt dig, Jeppe, om trænerne sagde noget rigtigt, men det går så stærkt i øjeblikket. Der er ingen tid til den slags. Nu får du muligheden. Ja, og det vil jo vise sig efterfølgende, jeg synes, og det ser man jo rigtig tit. Der mangler den her, kan man sige, den gyldne replik, der lige kan få forløst det hele forholdene. Det bedste for dem nu her, og det bedste, de hver især kan få ud af time-out, det er lige at få et minuts break og få fuld fokus og koncentration på de sidste minutter igen. Der var ikke noget taktisk, der kommer til at ændre noget. Seneste uge, der scorede sin Tvis Holstebro 25 mål, men KF Kolding København scorede 28, men han fortabte i den kamp. PSV på en noget nemmere opgave 36-30 på udebane over til MS Ringsted. Og ved den lejlighed, der havde Ringsteds keeper kun 4 redninger til sammen i hele kampen. Der har de været på en lidt anden prøvedag. I hvert fald i anden halvleg, må man sige. 10 redninger af Rasmus Lind i nøjagtig halvdelen af PSV's afslutninger inden for rammen. Men manden her følger godt med, siger han. Og Christian Schelling har også godt med fart. Store frustration over, at hans scoring ikke får lov at tælle. De sortklædte kaster armene i vejret, ganske som Urenholdt gør det. Men ingen tvivl hos dommerne. Han er oppe på for mange skridt, Schelling. Han skal bare være glad for, at der ikke bliver dømt skridt i første omgang. Der var han i hvert fald oppe på 5. Advarsel til bænken og Claus Urenholdt for protesterne. Undergangen her. Pladsskiftet mellem Schelling og Bogø. Og Schelling igen reddet. Nyberg. Det er simpelthen målmændenes aften i Jysk Arena. De piller alt, hvad der kan kravle og gå. Skidt vurdering af Nyberg i situationen her. Nyberg! Det er fint gået! Når du kommer sådan der! Claus Broen har også en besked til Morten Nyberg. Det mand, der er sådan lidt et projekt for ham. Skal lige have et los en gang imellem, som han selv har udtrykt det. Men han vil så gerne have ham i gang, for han rummer store kvaliteter. Det er der ingen tvivl om. Kæmpe stort potentiale, men har været sådan lidt omrejsende fra det ene sted til det andet uden for alvor. Og sådan, for forløst det her potentiale, manden har. Foran chance nummer 2 i Holstebro. Har været i klubben før. Men har ingen mål scoret i dag. Han har haft 8 afslutninger. Og det var lige nok derfor, jeg mente, det måske ikke var ham, der skulle tage afslutningen i det foregående angreb. De kæmper altså med alt, hvad de har. Tvis Holstebro forsvaret. Bakker op for hinanden.
Havde lidt held med i starten af kampen. Også over for det her 6-0-forsvar. Ret aggressiv 6-0-forsvar fra Team Tvis Holstebros side. Og smide de her fløjeovergange afsted. Vil være værd at forsøge igen. Bogø over mål, tager sig til biceps på skudarmen efterfølgende. Ja, lige så blændende han var i første halvleg, lige så lidt har vi reelt set fra ham i anden. Solid tackling han også får med, men sådan er det. Du sagde til mig i pausen, han er god, når han bliver sat op i fart. Det var man ikke her. Ikke i tilstrækkelig grad. Skal også helst have sådan, synes jeg, trukket forsvaret lidt skævt til den anden side, til den modsatte side, så der bliver lidt plads omkring ham. Bogø, som både kan udnytte hans skudstyrke og hans evne til at finde sig igennem. Michael Damgaard også blændende i første halvleg, heller ikke fundet tilbage til det niveau efter pausen. 1,5 minut tilbage kunne være et godt tidspunkt foran med en Team Tvis Holstebro. Det begynder at blive mere og mere afgørende, det de skal foretage sig. Men ikke noget frikast. Mads Christiansen. Bredt til Theis Bogø, og denne gang får han sat den. Supertalentet Bogø. 25-25. Ja, solid kontraspil, og dejligt at se Mads Christiansen gå ind og tage opmærksomhed fra forsvaret. Og den bliver altså fejlet helt ind i kassen. Topscorer i kampen, Theis Bogø. Morten Nyberg! Og 9 skud skulle han bruge på at få sat en. Men hvilken en? Et målsføring til en Tvis Holstebro. Ja, et godt tidspunkt at vælge på, når det skulle være. Ikke bleg for. Og forsøge sig nok en gang. 40 sekunder igen. Christian Schelling på midten. Mads Christiansen til højre og Theis Bogø til venstre. Er det opskriften, hvis der skal point på kontoen for hjemmeholdet? Får vi det her pladsskifte igen. Skaber rum til Schelling. Schelling, genial aflevering fra ham ind mod Kai Christiansson, der bliver underløbet af Morten Nyberg. Islændingen slår sig for anden gang på et minut. Spørgsmålet er, om Nyberg slipper. Ja, det er jeg lidt spændt på, for der er ingen tvivl om, at det er... Han ryger ud. Ja, det gør de begge to, og det er rent faktisk billigt sluppet for Nyberg. Fordi grunden til, at Christiansson lander, det er altså, fordi det bliver hægtet ben af en liggende Morten Nyberg. Det bliver 5 mod 5 i de sidste 22 sekunder i Jysk Arena. Christiansson smidt ud, ligesom Nyberg blev det. Det ligner 1 point eller ingenting for BSV i øjeblikket. Og de tager en ekstra spiller ind. BSV gør Kasper Nielsen klar. Tager en rød overtrækstrøje på. Der er Sian sat sig ud på bænken. En af kampens helt store profiler. Redning på redning, og han bidrager med. Nielsen løber på banen her i den røde trøje. Schelling indspillet mod Christiansen, der bliver rykket rundt, så det koster en udvisning mere med 5-6 sekunder tilbage. Kunne i hvert fald godt koste en udvisning mere, men den mulige sønder ligger og ømmer sig. Allan Damgaard. Ja. Fortæl mig, at det ikke er en udvisning, Jeppe Haugaard. Jeg vil være overrasket. Nej, det vil jeg ikke fortælle dig. Det spændende er, at han får det. Det står altså tæt henne. Hvis han står tæt henne ved Allan Damgaard venter på. Han rejser sig. Det vil ikke give en udvisning til en liggende mand. Han får den. Endnu en udvisning. 5 mod 4 i marken. Det er det til de sidste sekunder. God mulighed for BSV til at få point ud af det her. Ja, man kan nå et par afleveringer. Det bør være nok til at komme frem til en rigtig god scoringsmulighed. Så er spørgsmålet, om de kan passere Rasmus Lind. Den orange mur. Det kan de ikke!
Den er forbi, men det bliver et frikast, ikke desto mindre. Team Tvis Holstebro-spillerne i gang med jubel, men frikastet er givet. Ja, godt læst af Magnus Bramming. Ude på venstre fløj vælger helt rigtigt. Prioriterer at takle på Mads Christiansen og lader Rasmus Nielsen stå på fløjen.